genomet opfattes som en nærmest en særlig sandhed om individet. Det rejser nogle spørgsmål om, hvor data rejser hen. Hvem vil tjene penge på mine data? Mette Nordahl Svendsen, du har jo fået en stor bevilling fra Carlsbergfondet til at kigge nærmere på, på personlig medicin, og her spiller genomet jo også en central rolle. Vi har fået det danske genomcenter, men det er også meget omdiskuteret. Hvorfor er vi danskere så optaget af, hvad vores data bliver brugt til? Det vi kan se både i de offentlige diskussioner af personlig medicin og genetik, og i de interviews, vi i forskningsgruppen har lavet med både professionelle, og, altså klinikere og forskere og patienter, er, at genomet opfattes som en særlig sandhed om individet, og som i sammenhæng med eller mange andre data som er tilgængelig i den danske velfærdsstat, altså kan blive den her meget sådan potente repræsentation af individet. Nærmest en digital substitut eller en digital dobbeltgænger. Og den kan være af stor værdi, og det bliver sådanne data forhåbentlig, men skaber jo også bekymring omkring, hvilket liv får sådan en digital dobbeltgænger i transnationale relationer, forskningsrelationer eller bioøkonomier. Men vil de fleste ikke gerne dele deres egen sygdomshistorie? Ja, vil danskere ikke nærmest forvente, at man ligesom står på skuldrene af deres sygdomshistorie og bruger det til at forbedre behandlingen for den næste patient, der kommer i rækken? Absolut, og vi møder hele tiden patienter, som er meget villige til at bidrage og også ser deres egen behandling som et udtryk for, at der er andre borgere og patienter, som i fortiden har bidraget og nu altså har kunnet skabe behandlinger for dem. Men det interessante er, at det er som om, man aldrig helt slipper forbindelsen til sine data eller sit genom, og der er altså en opmærksomhed på, at det, man bidrager til, er noget, der kan komme ens eget kollektiv i form af f.eks. en velfærdsstat til gode. Så de fleste patienter tænker i sådan et egentlig ret lokal velfærdsstatslig regi, hvor det, de bidrager til, ser de som noget, der skal komme tilbage til en velfærdsstat og borgerne i det. Og når vi så har at gøre med transnationale relationer og mange forskellige firmaer involveret, så skaber det der rejser nogle spørgsmål om, hvor data rejser hen og hvilke dagsordner de kommer til at tjene. Er der sådan nogle vedtagende skillelinjer i danskernes tilgang til at dele deres data? Altså er der en tilbøjelighed til, at man er mere velvillig over for offentlige myndigheder frem for private institutioner eller virksomheder, eller danske virksomheder mod internationale virksomheder? Der er absolut en skillelinje mellem det nære og det fjerne, så der er størst tillid til aktører, der er nationale eller europæiske, og også en stor tillid til statslige institutioner, altså til velfærdsstatens institutioner, og lidt mere usikkerhed med hensyn til at dele med private virksomheder og også andre sundhedsaktører uden for Danmark, og som jo rejser spørgsmålet også om, hvem vil tjene penge på mine data. Men det er jo ironisk, for også danske virksomheder er jo internationale. Danske lægemiddelvirksomheder arbejder jo internationalt. Det kan være meget vanskeligt at lave de skillelinjer. Ja, og det er jo heller ikke sådan, at man bare kan sige, at det private ikke er godt, og det offentlige er godt. Det er mere, at vi skal have en opmærksomhed på, hvad er rammerne for, hvordan data bruges, og hvilke dagsordner de kommer til at tjene, og hvem den personlige medicin bliver til gavn for. Fordi det vi i hvert fald også kan se lige nu, er, at vi med den genetiske viden kan se, hvordan genvarianter, eller kan identificere genvarianter, men ikke nødvendigvis sige så meget om, hvad det betyder for det enkelte individ i fremtiden. Så det vi også ser er, at personlig medicin egentlig skaber usikker viden og fortsat håb om fremtidige behandlinger, men jo ikke nødvendigvis håb, der kan indfries.